YouMe Shopping sætter med Who Cares Wins 2012 fokus på win-win-samarbejde mellem virksomheder og hjælpeorganisationer. I den forbindelse har YouMe Shopping sammen med tilrettelægger Daniel Velasquez Johansen skabt en række små inspirationsfilm. Den næste film handler om et samarbejde mellem Røde Kors Danmark og virksomheden Minto.dk om salg af genbrugstøj på nettet. Vi fik faktisk ideen, fordi vi kunne se, at der ikke eksisterede noget online salg af Dansk Røde Kors tøj, men en masse fysiske butikker. Jeg satte et udviklingsprojekt i gang, der skulle se på mulighederne for, at vi kunne etablere en egentlig webbutik for genbrug. Det udviklingsprojekt rettede henvendelse til en lang række forskellige udviklere, og midt i det forløb fik vi en henvendelse fra Minto om, at de gerne ville lave et CSR-samarbejde. Vores store forhindring for at komme i gang var de omkostninger, der er forbundet med at etablere et helt nyt univers på nettet. Det havde vi forventet at skulle bruge flere millioner på at gøre, og tilbagebetalingstiden på det så lidt lang ud for en humanitær organisation, der helst skal tjene pengene tilbage på vores investeringer inden for nogle ganske få måneder. Så for os blev det et kæmpe spring ind i den digitale tidsalder for Røde Kors salg på nettet, og vi kunne springe en masse udviklingsarbejde over, en masse omkostninger over og en masse fejltagelser, som Minto havde gjort på vores vegne, og som vi kunne lære af, uden at skulle betale for det. Det Minto får ud af det her samarbejde, det er det privilegie at få lov til at hjælpe nogle mennesker i nød. Derudover så får vi en masse trafik dirigeret ind på vores site, samtidig med at vi får en masse fantastisk positive medieomtale. Det hele det er med til at give Minto som brand den samme, eller i hvert fald en lille del af den troværdighed, som Røde Kors Danmarks brand har. Ja, for Røde Kors betyder den her type samarbejde, et, at vi undgår store investeringer i udvikling af ting, som allerede er udviklet. To, vi får en samarbejdspartner, som har en know-how og en kompetence på områder, vi ikke behøver at investere i. Tre, vi får en meget hurtigere adgang til markedet, end vi ellers ville have haft på et sikkert grundlag. Det har været rigtig sjovt og rigtig, rigtig interessant at lære medarbejderne hos Røde Kors Danmark at kende. Lige så har det været fantastisk sjovt og også til tider en udfordring at lære forretningsgangene hos en organisation som Røde Kors Danmark at kende.